Når man går i gang med sådan et projekt her, jamen, så er det for det første vigtigt, at man får planlagt på forhånd, hvad det er, der skal gøres. I det her tilfælde, jamen, der er det så alle flader, der skal laves. Vi har mulighed for at få et andet varmesystem ind, og det vil sige, at alle gulvene hernede i stueplan bliver fjernet, og der bliver støbt et gulv, hvor der er varme i. Så slipper man for radiatorer, og man får mulighed for at få dagslys ind igennem nogle store åbninger. Når man kigger på sådan et projekt helt fra starten af, jamen, så skal man selvfølgelig vide først og fremmest, hvad er det for et budget, man arbejder med. Hvad har man af tid til at gøre det, før man skal flytte ind. Og på den måde, jamen, så prøver vi at forventningsstyre, sådan at vi kommer i mål til den tid, der er aftalt, og så til det budget, som der er aftalt. I M4 Arkitekter går vi rigtig meget op i, at dagslyset er en væsentlig del af løsningen. Dels fordi man jo for det første kan spare nogle penge ved at have dagslys, så man ikke behøver at have kunstlys tændt i mørke områder, men også fordi, at vi som nordeuropæere, så er vi jo dagslyshummerne. Vi kan ikke få nok af det, vi kan ikke få nok lys helt generelt. Og det der med at få en god kontakt mellem ude og inde er noget af det, som vi prøver at implementere i rigtig mange af de projekter, vi laver for private bygherrer. I forbindelse med projektet her, jamen der er ikke, man kan ikke ødsle med kvadratmeterne. Så derfor så har vi også lavet nogle løsninger, hvor vi netop trækker dagslys ind, både på første sal, men også i stueplan, og sågar også ned til kælderen. Så på den måde så vil det visuelt virke bedre, rummene vil virke lidt større. Så vil fladerne, når de står færdige, jo også reflektere på en anden måde, end de gør i dag. Ikke? Så alle rummene kommer til at virke større, end de er visuelt.